Halløj. Jeg har simpelthen valgt at sortere alt mit bomuldsgarn, og jeg har købt 4 kasser, som det skal sorteres ud i. Og kasse 1, den består af rød, lyserød, orange og gul. Kasse 2, det er blå, grøn og lilla. Kasse 3, det er de kedelige nuancer, det er jo ikke engang farver-agtigt. Det er sort, hvid, grå og brun. Og kasse 4, det er simpelthen bare til rester. Jeg troede faktisk, jeg havde flere rester, end jeg havde. Jeg vælger at sortere ret groft her. Den kasse, der egentlig overraskede mig, jeg havde flest farver i, det er kasse 2, den med blå, grøn og lilla. Jeg har sygt mange i den farve. Lilla og blå specielt. Sort har jeg måske 8 nøgler af. Hvid 2, grå, et par stykker, brun 1. Jeg har næsten ikke nogen af de, men jeg gider heller ikke rigtig at bruge de farver, så det giver lidt sig selv. Jeg har jo et mål om at få brugt alt mit bomuldsgarn inden ret hurtigt. Jeg gider ikke sidde og lave karklud og viskestykker og håndklæder og sådan noget. Jeg vil gerne strikke noget, eller hækle noget, som jeg kan tage på. Altså ponchoer, bukser, shorts, toppe, kjoler, alt sådan noget. Og det giver et lidt bedre overblik, når det er sorteret ud i farver. Det her, det går lige rigtig, rigtig hurtigt. Det har brugt 9 minutter på, lige godt 9 minutter på at få sorteret det hele. Så her ser jeg bare lige hurtigt, hvordan det lige greb sig an, da jeg sorterede kasserne. Yes, så kan I se her, hvordan det ser ud, når det er, jeg har sorteret dem rigtig fint. Den her kasse, den er bare proppet. Altså, der er top på. virkelig, virkelig meget. Den her, boring. Og resterne. Jeg havde lidt færre rester, end jeg troede, men ja, det er resultatet.